David Gert og scenografer har gennem 2 år været på spil på Aarhus Teater sammen med Sargun Oshana. Den sidste forestilling i rækken stiller dig direkte spørgsmålet, hvor langt vil du gå for at få en filmrolle? Det er en filmmanuskriptforfatter, der har skrevet stykket. Ja. Så teksten bærer også lidt præg af, at den klipper fra scene til scene. Normalt på teateret, så vil vi have sådan nogle flydende overgange. Men her er vi virkelig mange forskellige steder, og den klipper. Så er det en seng. Så er vi i castingrum, der er der en sofa, vi er hjemme ved instruktøren, og vi er hjemme ved casteren. Og til sidst er vi så i det her store filmstudie, hvor vi har filmlamperne herovre. Wow. Og på et tidspunkt er vi inde på et offentligt toilet, så er det mere end det sætstykket fra det offentlige toilet, vi har her. Stykket er skåret ned til funktionalitet i forhold til scenografi. Det er mig på glat is. Fordi det ruder så meget, som det gør. Jeg tror, jeg kan egentlig ret godt lide, at der ligesom er en retning, eller at man har kontrolleret rummet på en måde. Her er rummet, det er bygget på funktion, og ikke så meget, hvordan tingene ser ud. Også det der med, at der er tapemarkeringer over hele gulvet. Det er ret markant anderledes i forhold til, når jeg har lavet før. Og det tror jeg er en rigtig, rigtig sund øvelse for mig. Lad os kigge på et par af David Gerts scenografier. Her er det lav sol, mennesket fanget i den kunstige intelligens. Det er ret meget mig. Det rum, egentlig. Det er sådan en klassisk mig, på en måde. At det er sådan det minimalistiske. Og prøver ofte at søge ind i et non-rum. Et rum, som ligesom er frataget dets værdi, på en måde. Det er sådan det, jeg oftest søger hen imod. Og så kan man sige, da vi selv lavede Parasitterne, det er jo bare noget helt andet. Ja. Hvor man virkelig går mere konkret til værks og sådan søger det konkrete i forhold til dukkehuset. Hvad er det, du tænker, I har lært mest med den her studioscene her? Altså mødet med publikum, du siger noget med, der er en som leder gruppen anden, eller går først ind i rummet og er med til at skabe det rum, den der kommer først ind, eller hvad siger du, den der går forrest? Det er gruppedynamik. Så hvis du som publikum kommer ind og ser, der er ikke nogen stole. Det første menneske, der ligesom kommer ind i det her rum, ved jo ikke rigtigt, hvad er normen for mig herinde. Der er ikke en stol, jeg kan gå hen og sidde på. Så nogen har det virkelig svært med at gå ind og krydse midterscenen her, eller fordi det bliver så meget en scene, så de går ud langs kanten. Og hvis det første menneske ligesom har valgt, jeg går ud langs kanten, så går alle ud langs kanten. Er der et menneske, der kommer ind og går ind over scenen, så går alle ind over scenen. Så på den måde, så følger man, det er sådan en kongens efterfølger. Det er sådan en lemmingeeffekt på en måde, og det er bare virkelig, virkelig interessant at se. Så har man også, altså, hvis der er flere, der ligesom bare går ind og stiller sig, så er der også flere, der gør det. Så det er altid ret afhængigt af det første menneske. Og hvad har I lagt i kakkelovnen til den her forestilling? Jamen, den her er jo, det er så mærkeligt, fordi da vi kom til Aarhus Teater, så bad vi om, i tidernes morgen, så var der en publikumsopbygning hernede for enden. Yeah. Den fik vi lov til at fjerne. Fordi vi netop gerne vil arbejde mere frit med vores publikum. Og det skøre er, at den sidste forestilling, vi laver, der har vi faktisk 2 publikumsopbygninger. Og det går totalt tilbage til det klassiske. Men da den her forestilling, den handler om hele filmverdenen, det der med at gå til en audition eller gå til casting og få den her rolle, man gerne vil have, og så bliver publikum vores statister. Så selvom publikum egentlig kan sidde og se på, så er de lige så meget delagtige i den film, som vi skal lave hernede. Så det lyder som om, at de har fået de 2 ender til at smelte sammen? Ja, selvom vi egentlig har en ret klassisk opbygning. Men jeg tror, at behovet har været at fjerne opbygningen for netop at massere ind hos vores publikum her, at der kan ske lidt af hvert med vores publikum. Og derfor tror jeg egentlig godt nu 2 år senere, at vi kan introducere publikumsopbygningen igen. Hvad er god scenekunst for dig? God scenekunst er noget, der vil mig noget.
som ikke bare er altså, ligegyldigt. Noget, der går ind og rører mig. Noget, hvor jeg egentlig oplever, at jeg er forsvundet undervejs. At jeg glemmer, at jeg sidder i et teater, eller i en black box, eller hvor jeg nu er henne og oplever det her værk. Det er lidt at blive taget ud af tid og rum på en måde, og forsvinde ind i noget andet. Det har brugt lang tid, det må du undskylde. Nej, det er så fint.